Godmorgen, Rudi her fra Clean Windows. Startede 04:30 i bilen i dag. Har været ude og pudse 2 restauranter indvendigt og udvendigt på Hotel Guldsmeden. Og så har vi lige udfyldt noget kalkfrit vand på, som vi bruger til at vaske udvendigt. Jeg har 2 kunder oppe i Vedbæk, som bor tæt på vandet, og de døjer en del med havgrus, så der kommer vi forbi ret tit og får det vasket, så de kan se ud af deres pæne udsigt. Så skal jeg lige ind og hente, eller lige på vejen hente min kammerat Lars Moss, som har fået, som skal hente til en ny bil ved Audi ude i Herlev i dag. Så ham skal jeg lige sætte af på vejen. Det er lidt bøvl at komme derud. Så derefter kører jeg så til Vedbæk. Bagefter har jeg så 3 kunder i Lyngby, og det er noget manuel pus. Altså det er en traditionel pus, hvor vi pusser i hånden. Og så slutter jeg af med 2 kunder inde i København. Og så er det vist den dag. Men følg med, så lægger jeg noget mere op.